sekunder. Først det er. Jeg kan ikke klare det. Og det tror man ikke er fuld. Ja, der er sådan, at du er fuld. Lad det. Er det skævt? Okay. Skal vi snakke seriøst sammen? Lotte, skal vi ikke have hjælp andre? Så kan grine, jeg synes, den er næsten 2 minutter. Kort resumere, hvad Lotte laver. Hvad er det? Hun er helt hvad? Mathias, hvor mange noget? Nå, det er fuldt i knæet. Så kom Mathias. Vi ramte let først. Jo, men det er jo ikke. Der er ikke faktisk stadig det. Vil du lige snakke stadig? Koncentrer dig, kvinde! Fast, ud. Hun er ved at være over det. Lige om lidt, så siger jeg bare. 2 sekunder, og så griner hun igen. Har vi noget lattergas? Seriøst? Så er vi snart filmet i 3 minutter, så der skal stoppe. Det lyder seriøst som lattergas, det der. Okay, jeg er færdig. Ja, klar. 2 sekunder. 1. Og 2. Bang! Lotte, din mor. Den der hundelort der. Ja! Seriøst? Jeg vil snart træt af at stå op og stå og filme. Du dør totalt, og ser jeg også ud af flækker. Det er faktisk ikke. Hvis du begynder at pisse godt, så kan det fordi, der kommer en sød tæt under dig. Der er det forestiller rigtig varme lort, som nu bare... Hey, Lotte. Har du husket at du midte tillykke med fødselsdagen? Det har jeg faktisk også skrevet. Jeg så det faktisk kun i pas. Ja. Lotte, kan vi snart snakke seriøst sammen? Hey, Lotte! Ja? Din grin er virkelig... Nej. Lotte, hun skal bare minde den der dejlige varme lort, som hun skal spise. Jeg skal fremlægge for 2 lærer, og så er lige og så Lotte. Hun spurgte, om hun måtte se mit fremlæg. Så sagde det, måtte hun godt. Og Lotte også spurgte. Men så er det heller ikke så mange flere. Vi skal bare til rødemøde til Fini. Hvis det er jeg andre for os. Det skulle vi jo oprindeligt. Det skal vi jo i morgen. Så lad være med at grine på det. Vi har stået her i næsten 5 minutter og taler nu sammen, kvinde! Og det var en godt, du blev fangt! Det ryger så meget på Facebook, det her. Ja. Det ryger så meget på YouTube, det her. Så jeg valgte ikke det ind. Skæve. Hvis Lotte ikke lukkede hovedet, der var små 2 slik at sige. Ja. Hvis der er så fint i 5 minutter, er hun ikke færdig. Hvad skal jeg sige? Kan du ikke være med? Er du okay? Du kan ikke engang snakke seriøst mere. Jeg skal lige have lidt. Du vil ikke stå og sige det. Vi starter lige med godt til 6 minutter. Hun er ikke færdig. Jeg lover dig slap nu af. Men ikke færdig med at grine. Seriøst, er der noget sammen? Sig mig. Rolig. Kender du ordet luft? Sådan her. Jeg vil køre det. Ej, godt.
Stop med at grine. Jeg ved, hun kan stoppe på kommando, fordi kæresten vil flægt af grin på kommando. Nå, det bliver det snart stået på i 7 minutter. Slap af! Ja, det er. Er der nogen, der giver din latterspil? Skal vi så stoppe med at filme nu? Ja, jeg stopper. Nå, det kom nu. Når det er rundt 8 minutter. Smil til kameraet, for det her, det ender på YouTube. Og Facebook. Og Twitter. Og alt muligt andet, hvor du bliver totalt nedgjort. Det bliver fucking griner. Jeg sværger. Ellers sender vi det her til Michael. Det kunne fandme være sjovt. Det er så din lille klasse, kæreste. Ja, vi skal lige følge med på søger, så ned lige om lidt igen. Kom nu, ud med dig! For helvede! Jeg falder kun med det her! Seriøst, på lidt bag. Okay, seriøst, hun har grint sådan der i 8 minutter. Men nu kan jeg så ikke se dig længere, Lotte. Så er det okay, jeg stopper filmen nu på 8 minutter og 16 sekunder. Hvor lang tid skal den her film vare, Lotte? Jeg skal lige være sikker. Må jeg lige komme ud? Ja, hvor du kan. Hvornår skal jeg stoppe videoen? Okay, den har snart rundet 9 minutter, så stopper jeg den. Ej, 10 minutter, så var det 10 minutter, Lasse sagde. Er der ikke nogen, der har en lille lommelygte, så vi kan se Lotte flække? Det er godt. Det var en joke. Hey, Melly. Har du ikke en lille lommelygte? Er det ikke en af jer, der har en lille bitte lommelygte i kameraet eller et eller andet? Har du ikke kameraet? Med lidt? Nej. Lotte! Og Lotte griner stadigvæk efter 9,5 minut. Kan det her snart blive værre? Og du prøver at drikke vand. Det er fucking godt. Lotte kan ikke engang drikke vand. Uden det ryger op igen retur. Okay, Lotte, nu er det stået på snart i 10 minutter.